alt det bløde pap nede i min lille dims. Okay, så skal vi have sat den her på den her uden lim. Og det kan jeg sagtens med en hånd, tror jeg. Sådan. Og nu står den. Perfekt. Men hvis det er, du gerne vil have den lidt højere, kan du bare tage den dims, du har haft til at have det her i starten. Lige ovenpå. Og når du så er færdig, så kan du skille det fra hinanden. Sådan her. Okay. Og putte låget ovenpå. Sådan. Voila. Så kan du ryste eller gøre, hvad du vil. Og når du er færdig med det, kan du bare stille det på din hylde. Men det er ikke det, vi skal nu. Nu skal vi lave et bord. Okay. Nu har jeg alt det, jeg skal bruge. Alt det, jeg skal bruge til at lave et bord. Først skal jeg bruge en æggebakke til 4 æg. Det her det er så for nogle mælkeæg, jeg har købt i Tyskland, eller jeg fik til påske. Sådan, den lukker du, men du behøver ikke lime den sammen, for når du er færdig, ligesom den anden, er den nem at pakke væk. Du putter bare de ting ned i, du bruger. Men den her, det er lavet ud af filt, så det kan jeg ikke rigtig, men den kan altid ligge et andet sted hen. Godt. Men det er ikke det, vi skal tale om nu. Okay. Man kan sagtens lime den her på, men andre gange kan man også bare lægge den på. Altså, man kan tage den af. Laver. Håndklædet kan man sådan set bare bruge til at have liggende på. Og så kan man tørre dyret. Eller tage det af. Lige nu skal jeg vise jer, hvad man skal bruge det til andre. Sådan der, så kan man lægge det på, og de her, dem kan man vist godt stille op. Nu skal jeg se, om jeg kan det. Det kunne jeg ikke godt. Nej, nu væltede den. Nå. Men den her kan sagtens stå. Den kan stå op overalt, bortset fra en meget stejl bakke og alt muligt. Godt. Det var det. Lige nu. Jeg skal lige hurtigt have vist jer en sidste ting. Hvordan man laver en håndklæde og svampeholder. Eller vi kan starte med at få at vide, hvordan jeg har lavet den her svampeholder. Men den gider jeg altså ikke vise jer, hvordan man laver. For den tog altså rigtig lang tid nogle gange. Okay, jeg starter med at lave noget ståltråd, eller tage noget ståltråd, som min far skulle for nogle år siden. Den har haft liggende her. Og så har jeg lavet blå, lyserød, grøn, orange, gul, rød. Og sådan har jeg blevet ved. Så har jeg hængt den på min kop, som jeg fik af min bedste ven til jul fra Tyskland af. Jeg ved ikke helt, hvor hun har købt den, men den koster kun $1. Ikke $1. €1. Så den putter man på. Sådan. Så har jeg puttet den på. Og nu faldt af igen. Sådan. Og så putter vi den her på, så vi lige kan skjule svampen, så den ikke falder ned. Altså sådan her. Så kun hvis man kigger sådan her. Ja, det var lige det, jeg ville vise jer lige nu. Og så vil jeg vise jer det hele lige om lidt, mens det står. Og jeg er færdig med at stille op. Her er Draculaura. Her er et lille stinkdyr, som jeg elsker rigtig meget. Den er mega nuttet. Det er en lille pet shop. Yeah. Det har jeg samlet mig på. Og her er en lille kat, som bliver tørret for parfume og sådan noget. Og vand. Hernede står en lille hund med et halsterklæde på. Og så har jeg alle andre dyr liggende herovre. Og her er mit far. Her er mit halm. Her er den. Så mit lille holder. Sådan. Så ligger den i telt.
Nå, men det var det, jeg lige ville snakke om lige nu. See ya. Get out of here.